lige med lyset. Er det alderen, der gør farveforskning? Nej, nej, den står i syg. Det er sådan, at det ikke er endnu. Det er en girafgazelle. Nå. Kom lige nu bag. Short street there. Hvad hedder de her? Hvorfor vil du have champagne med? Det tror jeg ikke, de kan lide. Jeg er kendt for at kigge på handen, at halsen er ikke sådan lidt lyserød, den er den der blågrå farve i stedet for. Ja. Endnu lang spidshår, den har den der. Ja. Hunderne.
Og de har sådan lidt længere pels end alle andre, og det er også på grund af, hvad navnet hentyder til, at de er gode svømmere. Så når de har været nede i vandet og krydset eller et eller andet, så de går op og skal tørre, så ryster de sig. Så under huden, så har de nogle små kirtler. De åbner sig, og så udgiver de sådan et olieret stof. Det lugter meget af ammoniak. Så det hjælper til, at de tørrer hurtigere. Den formation, vi har her, det kalder vi for en ynglegruppe. Så det er selvfølgelig en han i parringstiden, der har formået at enten kaste en dominerende han af pinden og tage hans plads, eller også erobre hunder fra andre grupper for at lave hans egen yngleflok. Så har han selvfølgelig dem, indtil han bliver væltet af pinden igen næste år, når ynglesæsonen starter. Så hans mål, det er jo at få lov til at parre sig med så mange af dem, men han stresser også, fordi han skal sørge for, at der ikke sker noget med dem. Og når kidene kommer ud, så skal han også sørge for, at der ikke sker noget for dem. Så han når ikke at spise alt det, han egentlig skal, og blive så stærk, som han skal. Så når ynglesæsonen starter, jamen, så er der nogle af de dominerende han, der ikke har haft nogen ynglegruppe i et helt år, som går i de her ungkarlegrupper. Jamen, de har nemmere ved at vifte ham af pind og tage hans plads. Fordi han er meget eftertragtet, fordi han har en stor gruppe. Kan du se, når den går nu? Nej. Nej, det gør ikke den rigtige vej. Kig der. Den vej. Ja. Den står. Kan du se? Også nå, der. Nå, no, jeg kan se der. Ej, ja, ja. Men nu kan du flyve en fin. Så skal vi ikke være det hele. Nej. Skal den kammerat væk der? De lægger med åben mund. Ja. Fordi de skal have ild til hjernen. Så er de også med. Ja, med åben mund og mand. Ligesom når vi gaber. Ja, det er en krokket skildpadde. Skildpaddesuppe. Åh, oh, no! Jeg skal lige holde en pause. Ja, jeg skal lige søge det, den har spist. Tror jeg. Jeg tror, den opdagen bliver filmet. Det tror jeg. Ja, den kommer nok herop til Anders og forlanger hans lidt beløb. Det kommer jeg. Kommer I med? Så lige der. Jeg tror, de kan være lige i familien. Den tænker du, hej, nu snart er røgen billede, så jeg kan komme videre. I don't know. You can I try? Yeah, just try. Det var sgu da godt, ikke godt lige nu. Vær så god til at planlægge, Lisbeth, det må vi sige. Billet din i. Jeg tror, den skal have til efterret. Får lov at skildpadde. Ja, det er godt skildpadde. En anden farve. Ja. Kan du sige det? Jeg må ikke tabe dem i den. Kan du se? Du ser dem endnu. De er så dumme. Ja.
Where is your dog in? Well, we'll down it in store, didn't we, hand it? Yeah. We'll come with it this afternoon. Ja, den stiger ned og nu. Den anden, der så han er en kæmpe stor, står helt inde for enden der. Ja. Nej, foran. Det kommer sæt måske ind der. Ja, det kommer også ind bagved. Ja, det kommer også ind bagved. Er der melon? Ja. Den er temmelig stor, den her, lige frem på mig der. Der kommer en der, den er også stor. Ja, det tror jeg. Jeg kan godt se.